Hej alle sammen og velkommen til en ny video her på min kanal. Jeg tænkte, at jeg skulle prøve noget lidt anderledes i dag. Jeg skal nemlig spille et spil, som hedder Hype Escape. Det er et helt nyt Battle Royale-spil, og det er endda gratis. Det er udviklet af Ubisoft, og man henter det bare ind på Uplay. Og jeg tænkte, at jeg vil dele min første oplevelse med spillet med jer. Jeg har ikke været så god til de her Battle Royale-spil, jeg har prøvet indtil videre, så jeg glæder mig rigtig meget til at prøve det. Det kan være, at det bliver en meget pinlig oplevelse. Det kan også være, at det bliver en god oplevelse. Vi får se. I får lov til i hvert fald at se mig spille det for første gang, så lad os lukke det op. Beta-version. Sejt. Nå, hvad skal vi vælge? Jeg er ham. Hvordan hopper de sådan der? Jeg vil også hoppe så højt. Hey, hey. Hvordan gør jeg det? Det er sygt nok. Okay, jeg kan godt lide, at man kan tage fat i noget og kravle op på ting. Det har jeg ikke set i andre Battle Royale-spil. Så! Det er meget sejt, at det er en stor, futuristisk by. Det er det første Battle Royale-spil, som udspiller sig i en by. Åh nej, er det så bare alle mod alle, eller hvad? Ej, jeg elsker, at man kan holde op, hoppe op og kravle og sådan nogle ting. Det er vildt fedt. Åh, oh, hvordan er nu? Sådan der. Okay. Jeg vil nakke nogen. Jeg skal bare ikke være den første, der dør. Så bliver jeg vred. Jeg camper hernede, indtil alle er døde. Åh, oh, jeg kan høre nogen. Jeg kan høre nogen! Det er nøjeren! Okay, det er en sniper der. Det er nice. Okay, jeg skal højt op. Hey, der er en! Ja, kom så! Hvor blev han, hun af? Okay, jeg er lige på grænsen af zonen nu. Hvad kan den her? Wow, okay! Okay, det var, nej, det var faktisk meget sejt. Hvor er der nogen, jeg kan nærke? Det snæver sig ind, det her. Nå, der er kun 21 tilbage. Jeg har ikke dræbt nogen, men jeg er stadig i live. Hey, jeg fik lige gjort skade på en. Fedt. Ej, fuck. Nu går den af. Nej. Men jeg døde ikke først. Så jeg er glad. 13. Jeg vil gerne prøve igen, tak. Hey, den er allerede tom. Så. Så er vi i gang igen. Der er 95 spillere. Mit mål nu er, at jeg minimum skal prøve at dræbe en. Okay, hvor er midten? Der. Red Tiger. Det prøver jeg. Ah, okay, der er mange, der lander der. Okay, det er nøjeren. Okay, her også. Der er ikke nogen, der kan skyde mig i luften med. Ah! Jeg er ikke klar. Okay, jeg lander her. Okay, ja. Ah, fuck. Okay, hvad er der? Hvad er det der? Hallo, åben. Oh, hvad skete der? Juhu! Godt. Okay, det er faktisk nøjeren at være i midten af det hele, det her. Ah, jeg hørte et eller andet. Ah! Nej. Jeg prøver igen. Okay, ikke i midten denne gang. 0G, 3, garage. Vi tager garage. Så bare der. Ej, der er også en, der lander der. Okay, herhen, ja. Giv mig et våben, hurtigt. Okay, så jeg kan have to våben på en gang, ser det ud som om. Okay, 83. Hold da kæft. Okay, vi prøver lige en anderledes taktik denne gang. Nu går jeg ind mod midten, og nu gemmer jeg mig. Hele tiden. Okay, jeg skal lige have våben i hvert fald. Den der. Okay, hvor kan jeg gemme mig hen? Okay, jeg gemmer mig her. Okay, jeg får et chok og skriger, hvis nogen kommer rundt om hjørnet om lidt. Det kan ikke være rigtigt, at jeg ikke bare kan dræbe én. Igen! Okay. Vi tager samme sted. Okay, så jeg flyver i sådan en pot. Okay, der er allerede nogen, der er døde. Okay, nu kan jeg heale mig selv på E. Jeg kan høre nogen. Det er nøjeren. Jeg kan ikke lide det! Okay,
Jeg fik en! Sådan, mand. Og kæft, det er sygt våben, man havde til gengæld. Nu er jeg lykkelig. Life achievement unlocked. Uh-oh. Zonen lukker sig. Hvad skal jeg? Okay, ikke den til mig. Gå væk kort. Herover. Okay. Ah, 37. Jeg er bare lykkelig over, at jeg har nakket nogen den her gang. Nå, det var første gang, jeg spillede Hyperscape. Det var super sjovt. Jeg må lige sikkert spille det noget mere. Det kunne være, at man også kunne spille spillet faktisk mod jer på et tidspunkt. Jeg som spiller det. Jeg skal jo finde nogle nye spil, jeg kan streame også. Som sagt, spillet er gratis, så man mister ikke noget ved at prøve det. Det er gratis tilgængeligt på Uplay, og man kan få det både til PC, Xbox og PlayStation 4. Så tjek det derud. Tusind tak, fordi I så med i hvert fald. Vi ses i næste video. Hej!